Og det hedder drug rape. Og det der sker, det er, at der er nogle fyre, der går rundt og stiller nogle suser rundt omkring med narko i. Lige pludselig kommer der en kunst og siger, haps, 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 haps. Og så går de hjem, og så knipper de dem. Og det er jo lidt fair på en anden måde, for det var ikke deres strings til at starte med, kan man sige. Og dog. Og jeg vil bare lige sige, James er tilbage. Jeg er stadigvæk. Jeg har selv været ude for det nemlig, så man skal ikke gå i relation med det. Det var selv en ubehagelig oplevelse. Det var så holdt da kæft nogle store bryster, du har dernede. Kan vi ikke lige få et kamera herovre, James? Ja, nej. Ja, til højre. Ja, klokken 2. Der kan du få fat i. Du skal længere ned. Det er jo mig, du skal ikke filme, mand. Du skal ned foran. Prøv lige at række hånden op. Der er med dobbelt H-skål der. Dobbelt H! Du skal lige hjælpe mig til at sparke den her fest i gang, ikke? Du skal... Hallo, kan du ikke komme ned? Kan du ikke slutte den vej, for fanden? Klip til kamera 2, for fanden, et eller andet. Sådan der. Så skal vi længere ned. Ja, længere ned, så vi ses bryster. Ja, sådan. Hvad hedder du? Fjern jer for helvede, stå i kameramillet. Hvad hedder du, lille skat? Maria, gider lige hoppe den her koncert i gang. Hop nu! Men det der sker, det er, jeg kommer lidt ud for noget anderledes. Det er noget, der hedder sådan nærmest drug onani. Jeg tror, nogle af fyrene har prøvet det. Man vågner op midt om natten, man har været i byen. Man ved ikke rigtig, hvor fanden man er, eller man er bevidsthed. Man ved ikke, hvad der sker. Man kigger bare ned i ens hånd. Den filer løs på ballet. Jeg blev pisse bange, mand. Så jeg gjorde bare ligesom de gjorde de der tv-udsendelser. Jeg gik til politiet. Kom ned med sådan en lille halvfed på og siger, ja, jeg er dernede i 4 timer. Så må jeg kraftedeme anholde mig eller et eller andet, mand. Det går sgu da ikke. Jeg kan godt lide at se, at der er en helt almindelig bikini-top på. Det er dejligt. Eller en telt, eller hvad fanden der er der brugt til det. Men jeg er træt af de der push-up-behårer. Er I træt af push-up-behårer? Hold kæft, hvor bliver man bare snydt gang på gang på gang. Det er jo sindssygt, mand. Man tager dem med hjem, og så tager de det der lort af, og så falder de ned, hvor de faktisk kører til, ikke? Og det er jo ikke bare sådan et rispapir, der ligger inde i de der skåle mere. Det er det jo ikke. Det er jo kraftigt med havehøner, mand. Vi drenge, vi blev helt i tvivl. Vi står med stive pikker og tænker, fanden skal jeg knippe eller starte en budkamp her, mand? Der er vi jo indrettet på den måde, det kan sagtens gøre begge ting på en gang. Nå, det er skide godt. Det virker som om, der er gang i jer. Jeg er pisse glad for. Rigtig dejligt at se jer. Ha' en fantastisk aften indtil videre. Fantastisk dag indtil videre. Pas nu godt på den anden.